Jeg ser måske ikke så gammel ud. Men jeg har levet 100 liv. Jeg har rejst til månen. Og tilbage i tiden. Jeg har besejret drager. Og friet til prinsesser. Jeg har flået på kusseskaft. Rejst igennem et garderobeskab. Boet i en tændstiksæske. Mange af mine rejser var uhyggelige. Men jeg turde altid tage sted. For jeg var aldrig alene. Undersøg sagen. Nu er jeg født og opvokset i Ringsted, og det der er en biografreklame, man viser hele året i Ringsted Biograf. Det er jo det, det hele handler om. Det der, den der rejse, vi kan bringe os på ved at bruge litteraturen, kulturen. Kim Fuchs Åkesson, du er den, der får flest børn og unge ud på den rejse. Hvordan gør du det? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er faktisk lidt pudsigt, at jeg skal stå her og fortælle om det, fordi dengang jeg startede jeg et helt andet sted, så intet havde med børn at gøre. Da jeg første gang fik en ambition om at blive noget, der ville jeg nemlig være tegneserietegner, og det var for voksne. Der var kommet nogle nye franske tegneserietegnere, som var nogle værre frække fyre. Deres ting handlede altid om politisk satire eller om sex, og det var sjusketegnet, fordi det handlede jo om indhold og ikke om, det handlede om, og ikke om form. Det var ikke Tintin. Og jeg tænkte, jeg var et par 20, jeg tænkte, politisk satire, spændende. Sex også. Og tegnsjusket, det kunne jeg i hvert fald. Så jeg havde sådan en honey, I'm home-oplevelse og begyndte at tegne 24/7. Min morfar tog det pænt længe. Den der, var du glad, så vi glade. Men til sidst var min mor bare at sige, men du tror vel ikke, du kan leve ved at tegne mænd med store næser. Og jeg var også så ung og dum, så jeg var sådan, jo, det kan jeg sagtens. Senere op der, at ens forældre har ret i alt, hvad de har sagt, men jeg kunne faktisk godt komme til at leve det der. Jo ikke af tegneserier, hvor her bevares, men det passede med, at jeg begyndte at tegne lige der, hvor alle fagblade skulle være underholdende. Det skulle ligesom være attraktivt at være medlem og få HK-bladet ind i døren. Så jeg fik jobs på fagbladet som illustrator. Jeg tegnede for Kommunalbladet, Sygeplejersken. En af mine helt store kunder var Landsbladet, som er bøndernes fagblad, og de fire magasiner, Hest, Mark, Kvæg og Svin. Og opdagede jo hurtigt, at de var ikke så interesserede i politisk satire og sex. De var mere deres mest kedelige artikler, som skulle oppes. Og Landsbladet for eksempel, når vi er nede i de kedelige artikler, det er kedeligt. Altså for mig i hvert fald var det sådan 10 gode råd, når du kører mig til Asger, og nu skal vinter sidde i jorden. Så jeg begyndte at kigge efter, hvor man ellers kunne tegne hen. Og opdager så bøger for børn, billedbøger. Og jeg kendte jo ikke nogen børn, fordi jeg var 22. Når vi så børn, var vi sådan lidt de små, eller vi var ikke så interesserede heller. Ingen af mine venner havde børn, og vi var et andet sted i vores liv. Så det var ikke det, der trak. Det, der trak, var, at billedbøger har god plads til en illustrator. Og der var meget lidt tekst på hver side. Der var så lidt, så jeg tænkte, at det kan jeg godt finde ud af. Og så jeg begyndte at skrive historier for at have noget at illustrere. Det var simpelthen min vinkel ind. Og fordi jeg ikke kendte nogen børn, og fordi de ikke interesserede mig, så havde jeg kun mig selv. Og jeg kunne så selv sidde og skrive, og så kunne jeg tænke, det er meget godt det her, og der er i hvert fald noget at tegne. Så sådan kom jeg i gang med at skrive bøger og skrive fortællinger. Der skete jo så det, at når man tegner mejetærsker, uden at det sådan er ens primære interesse, så slider det efterhånden på ens glæde. Så man kan se på de bøger, jeg illustrerede i de næste et eller andet 8-9 år, hvordan tegningerne krøb, og teksterne voksede, indtil jeg på et eller andet tidspunkt måtte sige, du gode Gud, jeg er forfatter. Så det blev jeg på den måde, og har jo skrevet rigtig mange forskellige steder, ikke kun for børn, jeg skriver også alt muligt andet. Jeg har skrevet meget film og dark stuff og komedier og alt muligt. Det sjove er jo, at der er jo noget, det der historie kan. Det er jo en måde, hvor vi kan dele det på, det at være menneske, uanset hvad for en alder vi har. Fordi virkeligheden, den er jo bare noget fucking råd. Altså det kan godt være, at man tænker, ej, løvers liv, det lyder som en god historie. Not.
Løver drikker en gang om dagen, de jager en gang om ugen, og de parer sig en gang om året. Resten af tiden ligger de og sover på savannen. Det er en mega kedelig historie. Og så er det altid med virkeligheden. Den er jo ligeglad. Den har jo ikke, ikke for at fortælle os noget. Den drejer til højre, den drejer til venstre, og der er meget fed start, men så sker noget andet. Det er jo ikke der, historien fortælles. Det er jo det, vi gør. Og det gør vi, uanset om vi er forfattere eller ej. Når nogen spørger i aften, hvordan har din dag været? Jamen, så vil vi jo, altså formelt set, skulle vi så starte fra den ende af. Min dag, nu skal du høre, jeg vågnede midt i en drøm med mormor og et køleskab. Så stod jeg op og tænkte, at jeg ville tage min nye røde sweaters på, den ville se godt ud, til de her bukser, og så opdager jeg, at jeg har spildt yoghurt på den. Nå, så står jeg der foran skabet og tænker, hvad nu? Altså, man når ikke frem til morgenmaden, før alle tilhører, fint nok, whatever med din dag. Men det ved vi godt. Så når nogen spørger os om sådan noget, så svælger vi noget ud. Vi tager noget, det sjoveste fra dagen, eller det mest irriterende, altså parkeringsbøden vil altid komme, eller hende hos bageren, eller hvad nu, der kan fortælles. Vi tager noget ud af virkeligheden, og så fortæller vi det, så det giver mening. Og det er jo det, der er, man kan sige, uanset hvem man henvender sig til, det er jo det, historier kan. Det kan give mening i virkeligheden. Jeg havde en veninde, som på et tidspunkt der fik en kæreste, og som hed Per, og så spurgte vi, som vi altid gør i Danmark, hvad laver Per? Det var i 80'erne, ikke? Han lavede noget IT i en kælder oppe i Hørsholm. Og vi var sådan lidt, vi var kunstnere, ikke? Og whatever, det er lige meget med det. Og så mødte vi Per, og det var passet fint, han var ikke særlig spændende. Og så var det det. Så ringer hun en dag, så siger hun, ej, prøv lige at gå ind på tekst-TV. Det her var som sagt i 80'erne. Gå ind på tekst-TV 240. Så havde Per solgt sit firma til amerikanerne for 650 millioner kroner. Så var vi lidt mere interesserede i, prøv lige at sige igen, hvad den der kælder, hvad laver han i den? Og det var sådan noget med de der lysledere, de var tynde, og så kom der mere og mere sådan noget computer, værk, grafik og videoklip. Så det klumpede, det tog tid at sende det igennem, de der lysledere. Per havde så fundet ud af, at man kunne pakke oplysningerne holistisk, og sende som en lille kugle, sende den hurtigt afsted, og når den så kom frem til modtageren i den anden ende, jamen så foldede det hele sig ud, alle oplysningerne og informationerne foldede sig ud. I al beskedenhed, og uden at få de penge for det, så er det også det, en forfatter gør, når den fortæller en historie. Altså, hvis man læser en novelle af Raymond Carver eller Hemingway, så har de jo prøvet at skrabe alt væk. Der er næsten ikke noget tilbage. Der er en far og en søn i en kano, og de kan ikke finde ud af at tale sammen. Men når den rammer mig, den historie, så kan det jo være, at der folder sig alt muligt ud inden i mig, om at være en far, om at være en søn, om tidspunkter, der forpasses, om folk, man elsker, og godt kunne tænke sig at sige det til dem, men så døde de, eller hvad nu? Alt muligt folder sig ud inden i mig, hvis det er en rigtig historie, der rammer mig på det rigtige tidspunkt. Så bliver det meget større, end det, der bliver fortalt. Og det gælder alle. Det er ligesom det, historier kan. De kan både give mening, men de kan også få os til at mærke, hvem vi er, hvor vi er, hvad der sker i os på forskellige måder. Det, der så er jo, at der kom jo på et tidspunkt et barn i mit liv. Der kom jo på et tidspunkt en, der lige passede til målgruppen. Hun var en pige, og hun blev 5-6 år, og folk sagde, det er dem skriver du for. Ja, det var egentlig meget smart, tænkte jeg. Så har jeg sådan en, jeg sådan kan prøve af på sådan, undervejs, når jeg har noget. Og så sagde jeg, skal du høre den historie, jeg har skrevet her? Hvad tænker du? Det viste sig, hun havde mega dårlig smag. Altså, min førstefødte, hun var til Wendy-bladet, som handler om, det er sådan en tegneserie om heste, piger. Og der er altid noget med en fattig pige og en ærlig hest og en konkurrence og nogle penge, man kan vinde, så man kan redde gården. Men hun er op imod den onde pige med mørkt hår og den araberhængsten og vinder alligevel hver gang. Og jeg havde bare sådan her, kan du komme ud af mit arbejdsværelse, søde ven? For du har intet at gøre herinde. Og det er jo på en måde sådan lidt mærkeligt det der, at hvad jeg fortæller. Jeg ved jo godt, hvad det er, jeg fortæller. Jeg ved godt, om jeg er i gang med en film, eller om det er en billedbog til børn, eller om det er noget andet. I know. Så det er på en måde, at jeg bestemmer selv, hvad det skal være. Jeg bestemmer, hvad der er godt og hvad der er dårligt. Men jeg ved godt, at jeg har tænkt mig at invitere ind. Jeg skrev på et tidspunkt noget teater, børneteater. Der har man jo hele sit publikum på en gang. Man har pædagogerne og lærerne, og man har børnene. Og de ser det sammen. Så kan man høre nogle gange, nu synes kun de voksne, det her var sjovt. Så kan man høre nogle gange, og nu er det børnene, der synes, det er sjovt. Mi, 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 mi.
Og så nogle gange, pludselig synes alle, at noget var sjovt, eller uhyggeligt, eller sørgeligt, eller spændende. Og det er jo ret vildt, at det kan lade sig gøre. Altså prøv at forestille jer, at der sidder en 6-årig og en skolelærer på andet ægteskab med et virkelig dårligt realkreditlån, som synes det samme er sjovt. Det er jo magisk og næsten utænkeligt, at det kan lade sig gøre. Og hvis der var et tricks eller et knep, man lige kunne bruge, så ville jeg bruge det uafbrudt. Det er der ikke. Nogle gange så sidder man og kigger på børnene, så synes de ikke, det var noget. Og nogle gange synes man, at det griner. Prøv at læse det her til den voksne, så ser ens kone. Nej. You don't know. Altså, og der er ikke så meget at gøre ved det, andet end at prøve. Andet end at tro på, hvis jeg synes, det her er noget. Hvem ved, om ikke der er andre derude, der synes, det er noget. Det er jo sådan her med kunst og kultur, at man ved ikke, om man vil have det, før man får det. Der er jo næsten alt andet, vi prøver at sælge til hinanden, kender vi jo til et behov af en eller anden art. Du er sulten for sjov, og du vil have en kajak, og du vil have du har brug for en ny cykel, eller sådan, ikke? Så prøver vi at ramme hinanden med det, vi ved, vi har brug for. Men kunst og kultur er noget helt andet, fordi vi ved ikke altid, at vi vil have det, før vi får det. Og man kan se i filmbranchen, når nogen rammer noget, som ingen vidste, de ville have, så prøver alle at kopiere det bagefter, fordi det kan vi også. Men det, man kan ikke regne det ud på den måde der. Jeg skrev på et tidspunkt en sådan ret hård børnebog, der hed Vokseværk. Det handler om vold i hjemmet. Den handler om den her far, som begynder at vokse. Så man skal passe på derhjemme, fordi han vælter ting nemt, og man kan nemt få en albue i hovedet, hvis ikke man passer på, fordi han er kæmpestor. Og han bliver større og større, og til sidst er han en drage, der ligger rundt om huset og har spærret mor og sønnen ind. Min redaktør, og så siger sønnen, så prøv at høre, her kan man ikke være, her kan man ikke leve. Vi er nødt til, at dragen sover, vi er nødt til at komme afsted. Min redaktør, hun var sådan, okay, det er ikke en, vi kommer til at sælge mange af, men vi laver den. Og det, hun havde fuldstændig ret, vi kommer ikke til at sælge mange af dem. Og jeg var så til et foredrag, hvor jeg skulle på senere, og så var der en foran mig, og hun fortalte blandt andet om de bøger, voksne vælger fra. Der var den ene af dem, Vokseværk var nævnt, som en af dem voksne ikke ville købe og læse for deres børn. Men så fortalte hun, at hun havde været på en døgninstitution, hvor man fjerner børn, som har levet i voldelige hjem. Der brugte de den bog. Fordi børns loyalitet er jo legendarisk. Så selvom far slår lidt, så var det også ens egen skyld, og man skulle heller ikke have, det kan man ikke snakke om. Men man kan godt snakke om en historie. Man kan godt snakke om den der historie, men den der drage, det er noget helt andet. Så de brugte den til at åbne samtalen. Og jeg gik hjem og sagde til min redaktør, okay, godt være, vi kun solgte 4 eksemplarer, men hvilke 4? Altså, så det er jo ligesom, kommerciel succes, ja, fint nok, det er dejligt sikkert at prøve, men der er jo også noget andet i det, altså den demokratiske samtale og den måde at lære børn at sætte ord på ting, den måde at åbne samtaler på, den måde at gebærde sig i virkeligheden, som er så kaotisk, og for nogen jo endnu mere kaotisk end for andre. Og det der er, at vi, når vi fortæller en historie, så gør det ikke så meget. Det behøver ikke hele at være en til en. Du er 5 år her, en historie med, der er 5 år. Er du med? Altså, det behøver det slet ikke. Jeg sad engang og læste en roman i toget. En stor amerikansk roman. Og der var en sidehistorie, min ejendomsmægler, som havde det her par, som var besværlige. Og enten synes manden, at huset var noget pindebrænde og klamp, eller også synes damen udsigten, det var ikke det, hun havde tænkt sig. Og han havde vist dem 200 villager på den måde. Så ville 201, der går manden rundt og banker på alle de bærende bjælker og siger, ja, okay, det er sgu i orden det her. Og konen går rundt og klapper i hænderne over udsigten. Så skulle jeg så toget. På toget igen. Hvad er det så det første, jeg gør? Jeg åbner den der bog. Fik han solgt den villa, eller fik han ikke solgt den villa? Jeg er da ligeglad med ejendomsmæglere. Det var ikke engang en ejendomsmægler, der fyldte noget særligt i romanen. Men det er fordi, når vi fortæller en historie, opererer vi ikke med det formelle, om det handler om en bjørn, eller et barn, eller en whatever, trold. Det handler om, er følelser, grundfølelser. Og jeg kender ikke til at sælge huse, heldigvis,
Men jeg kender godt til at have været meget besvær igennem. Og nu stå så tæt på at lykkes, eller endnu en gang blive slået tilbage til start. Den følelse kan jeg godt sætte mig ind i. Og det er det, vi arbejder med i historier. Det er ikke en til en, at børn skal kunne genkende sig selv på den måde, formelt set. Men vi vil gerne kunne forstå de følelser, der er på spil. Kan vi det, så kan jeg leve med hvad som helst, og det kan børn også. Det kan være drager, trolde, hjemløse, whatever. Altså, vi skal bare forstå, hvad der er på spil. Og nu er jeg for eksempel ikke super vild med kæledyr. Jeg synes, de er besværlige, og de lugter, fordi jeg altid ender med at komme til at passe dem, når børnene har mistet interessen for dem. Men jeg kan sagtens leve mig ind i en dreng, der render rundt på Villavejen og leder efter sin ondulat. Fordi den er stukket af, vinduet var åbent, buret var åbent, den er væk, for jeg kender til at miste. Jeg kender til at miste fatalt, og aldrig få det igen. Det kan jeg godt sætte mig ind i, så jeg lever mig ind i, om den dukker op, eller om den ikke dukker op. Så det er sådan, vi arbejder med historier. Vi arbejder i følelser, som vi forstår. Det er også ret vigtigt, at den voksne har det godt. Og det er det, fordi at der ret tit er en voksen mellem værket og barnet. Og det er lige meget, om det er en skolelærer, der skal prøve at få hele novellen ned i gabet på nogle 9. klasser, eller om det er mig, der skal læse en historie for mit barn på sengekanten. Det er bare bedst, når den voksne også har det godt. Altså alle os, der har prøvet at komme igennem den lille blå bil på nye eventyr, vi ved godt, at den læser på en særlig måde, når man keder sig. Man prøver lige at komme lidt foran og se, om man kan få de der linjer ud og de der linjer ud, så man kan blive hurtigt færdig med det her bras. Det er jo mega ærgerligt, den der halve time, man har sat af til kvalitetstid der sidst på dagen, at den skal bruges på, at man sidder og keder sig og tænker, det er godt at komme ind og se noget Champions League lige om lidt. Og der er altid en mormor, der har læst det hele, og det kan de huske sådan noget. Nej, du glemmer at læse det der med dækkene. Og sådan, ja, jeg er fucking ligeglad med dækkene. Så det er jo sindssygt vigtigt, at der er noget til den voksne også, som jeg læser bare bedre, når jeg selv er på. Og så er der det med at begynde at tænke målgrupper som inde i arbejdsprocessen i forhold til, hvad kan jeg fortælle? Det skal man også passe rigtig meget på med, for vi boede på Christiania i mange år, og der havde vi en stueantenne. Det er sådan det er meget gamle dage her, tekst-tv, stueantenne, men altså det havde vi, og vi kunne tage DR. Når det blæste på en særlig måde, så kunne vi tage svensk TV4, men det var ligesom det, så det var ret hurtigt sådan at sige til hinanden, er noget i fjernsynet? Nej, det er der ikke. Og så flyttede vi ud i samfundet, og så var der sådan ejerforeningerne antenne, og så var der 42 kanaler. Og jeg tænkte bare, motherfucker, vi kommer aldrig til at arbejde igen. Der vil altid være noget, vi har lyst til at se. 42 kanaler. Det skulle vise sig være en bekymring, vi ikke behøvede at have. For jeg sad og sabte og tænkte, det gider jeg ikke se, det gider jeg ikke se, det gider jeg ikke se. Og jeg begyndte at undre mig, fordi jeg kunne godt lure, at nogle af dem havde jo tænkt dramatik ind i deres tv-serie. Der var damer i badedragter, der var nogle, der løg, nogle, der betød på fast gerning, nogle havde onde planer. Alligevel sad sådan lidt og småkede mig og tænkte, hvad er det her for noget? Det, der var i det, var, at nogen havde prøvet at være venner med alle i verden. Og når man prøver at være venner med alle, så begynder man jo at fortynde sig. Man begynder at gøre sig dummere, end man er, for at tækkes. Det vil sige, at man siger til hinanden, det må ikke gå for hurtigt, for så mister vi de ældre. Men det må ikke gå for langsomt, for så mister vi de yngre. Vi skal vise hud, ikke for meget hud, for så mister vi de katolske lande. Vi kan ikke for mange homoseksuelle, for så mister vi alle andre. Der var en række forbehold, som gjorde, at man fortyndede sig, at man gjorde sit udsagn væt og blødt, og sådan. Der var ikke noget, ligesom flymad, ikke? Der var ikke noget at sætte fingeren på, det var bare kedeligt. Og jeg kunne se det, når man zapper, og kom forbi en film af von Trier eller Scorsese, så tænkte man, hvad er det? Og det der, det er jo mennesket bag. Mennesket, der fortæller og siger, sådan her sådan her historie. Den skal fortælles sådan her. Jeg er lige glad, hvad jeg siger. Sådan her skal den fortælles, og det her er godt. Det er jo det, vi er ude efter. Vi er ude efter mennesket bag værket, uanset om det er en skulptur eller en børnebog, eller hvad det er. Vi vil gerne mærke, hvem det er, der fortæller os det her. Og det er jo det eneste, man har byde på. Altså fordi tager man til Bologna på børnebogsmesse, så er der 12 haller med børnebøger, og man tænker, why bother? Altså om jeg så startede fra den ende, jeg ville aldrig kunne nå at læse det hele. Jamen det eneste, jeg har kommet med, er mig. Det er det nye, det er mig.
Og det bliver jeg nødt til at tro på. Arbejdsværelset er ikke et demokratisk rum. Arbejdsværelset er et egoistisk, selvoptaget rum, hvor jeg bestemmer, hvad der er godt. Og så kan det være, at jeg bliver skuffet, når der kun bliver solgt 4, eller jeg kan være lidt lykkelig, når der bliver solgt mange. Eller det vil vise sig. Men det vi skal huske er, at alt sådan med sproget, er det for svært, er det for... Altså, prøv at høre, de spørger, hvis der er noget, de ikke forstår. Altså, når jeg læser en engelsk roman, så er der de der ord, ikke, hvor man tænker, gud, det er. Og så jeg kan godt forstå, hvad der foregår, så jeg er ligeglad. Jeg hopper videre, fordi jeg er med på, hvad der sker. Når jeg så møder ordet 8. gang, ikke, så kan det godt være, at jeg slår det op for at finde ud af, hvad er det her kidney noget. Min yngste, vi sang, jeg er en lille ondulat i 2 år. Den der med, jeg har ondt i min mave, og dem jeg bor hos, de er nære, og jeg vil hellere have Coca-Cola og is. Efter 2 år spørger hun, hvad er en ondulat egentlig? Og jeg havde været sådan lidt, spørg dig om det nu? Altså, hvad har du set for dig? Ja, det virker ligesom ikke rigtigt, men noget. Men hun ville gerne frem til det der med Coca-Cola og is til sidst. Det synes hun, hvor der peakede den sang. Det siger jo bare et eller andet. Altså, hun synes måske også bare, det var hyggeligt, at vi sang, og vi gjorde de der ting der, ikke? Altså, de skal nok komme. Og man kan faktisk ikke begynde at tænke målgrupper. Det kan du nok ikke klare, min ven, og sådan noget. Det kan man faktisk ikke, uden at man begynder at tale ned til folk. Der er ingen, der bryder sig om at blive talt ned til. Mig i byggemarkedet, for eksempel. De kan se det, når jeg kommer ind ad døren. Ham der. Og børn mærker også, når voksne. Der var engang en min datter sagde til mig. Der var en, der, når hun snakkede til børn, gik hun lige en halv tone op. Og så snakkede hun normalt igen. Og så sagde hun der, hvorfor snakker hun så sjovt? Altså, fordi at vi vil ikke snakkes ned til. Vi vil gerne tales til, altså ordentligt. Og som om vi var nogen. Og der må også gerne være ting i en tekst, i en bog, som simrer, som ligger og venter på en aha-oplevelse. Nå, en ondulat er en fugl. Eller jeg rejste en gang i England uden ret mange penge, og der var noget, der hed kidney pie. Det var ret billigt. Og jeg tænkte sådan, kalv, det er meget lækkert. Indtil jeg stødte på ordet i en avisartikel om kidney diseases. Og så tænkte jeg, nå, okay, det er noget langt ind i kalven, som en ikke har så meget lyst til at spise. Der må jo gerne være sådan noget aha, der ligger og venter, som ligger og simrer. Og så er der altså også oplevelser, som man ikke kan gøre rede for. Jeg havde en ven, der lavede meget sådan eksperimentelt teater. Og vi sad altid ham og hans forældre ude i en halv en nedlagt industribygning ude på Amager, hvor de havde fyldt vand op til anklerne. Så gik de rundt i gase og snakkede tysk, og man sad bare og tænkte, hvad skal jeg sige bagefter? Ja, hvem har lavet lyset? Det var meget, sgu meget lyst. Der. Men jeg kan huske det stadigvæk. Jeg kan huske stadigvæk nogle af de tabloer, de lavede. Så der har været en eller anden oplevelse. Jeg vil også gerne se på et billede på Kirkebys vinterbillede. Rigtig gerne se på det. Jeg vil meget nødiggøre rede for, hvad det er, jeg oplever. Og det skal vi bare huske. Oplevelser er mange ting. Det er både noget som, der fik jeg en interessant tanke, men det er også bare, hvad var det? Eller der var skønhed, eller der var noget smukt der, eller der var noget, der gjorde mig urolig. Eller altså, oplevelser er rigtig mange ting. Børn kan godt tåle det. Altså, og de er jo ved at lære et sprog. De er ved at lære dansk. Så de forstår meget mere, end de kan gøre rede for. Man kommer først frem til forståelse, og senere begynder man at kunne sætte ord på. Der var en overgang, hvor det sådan blev sådan moderne, at man tog og testede sine bøger på en børnehave eller et eller andet sted, hvor der var børn, så læste man det højt, og så kunne man så se, hvad de sagde, om det var godt eller dårligt. Jeg havde bare sådan, hvad vi stillede op med det der regnskab, om der er 12, der sagde, det var dårligt, når kun fire sagde, det var godt. Jamen, nogen skal vel skrive for de 4, for fanden. Altså, de har også lov til at være her, og de skal også have. Det er det vigtigste i vores kulturelle udbud, er, at der er diversitet, at vi har det hele. Jeg er da selv sådan en, som nogle gange, så vil jeg have noget værre arthouse. Okay, jeg får et vigtigt tegn. Og nogle gange, så vil jeg gerne se noget pjat, og noget fjol, og busvillis, der springer ting i luften. Og det der er, når der er en historie, som der både er noget i for mig, og noget i for barnet, det er, at det er et møde. Og der er sindssygt meget ikke møde mellem børn og voksne. Der er sindssygt tit, hvor vi ikke mødes. Alle fik jo børn på et tidspunkt. Pop, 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 så havde vi mange børn. Det var et logistisk helvede at komme på en café, fordi alle sad med farmor, der skulle tidlig i seng, og kunne ikke passe så længe, og babysitter til 60 kroner i timen. Så vi lavede parmiddag. Så tager børnene med, vi spiser sammen, mega hyggeligt. Så sad vi der,
ved bordet, og ville gerne sidde der i 2 timer. Og børnene rendte rundt og prøvede at fange hinanden. Og det var sådan, at kan I gå ind og se en Disney-film? Det var lige nu. Det var så et ikke-møde, fordi vi kunne ikke kommunikere med hinanden. Vi mødtes ikke. Andre gange, så jeg synes bare, det er kedeligt at lege med børn. Det var bare at sige, jeg synes bare, wow, okay. Men nogle gange, så skal man jo, når man er en far, sådan, okay, men lad os lege. Og vi skulle lege hest, stor hest, lille hest. Så det er en god idé. Jeg var en stor hest, som drak kaffe og læste avis. Og nej. Ned på knæ, ind under bordet. Jeg var den lille hest. Og man sidder bare og tænker, hvornår kan jeg sige tak for legen, jeg var virkelig god. Ikke noget møde, men en gang sad vi og så en Disney-film, altså en klassisk, ikke det der fredags, Disney-film. Der var en scene, som var rigtig sjov. Og hun så på mig, og jeg så på hende, og vi så på Disney, og vi grinede. Det var en fest. De næste 6 år kaldte hun på mig, hver gang den scene kom, så vi kunne gøre det igen. På 6. år var det svært at få den helt derop og ringe, hvor vi plejede at være. Men det siger bare et eller andet alligevel om, at det møde betyder også noget for børnene. Det betyder også noget for børnene. Det er en blåstempling af, at det her er en okay oplevelse. Jeg er ikke idiot. Det er ikke svampebob. Det her synes min far også er okay. Vi mødes nu her. Vi synes begge to, det er sjovt. Eller sørgeligt, eller spændende, eller hvad nu det er. Og alle de børnebogsforfattere, vi kender og agter, Astrid Lindgren, Bjørn Røgter, Tove Jansson, de kender sig ved, at de henvender sig til os alle sammen. De inviterer os alle sammen indenfor, børn og voksne. Det er det, det handler om.